Mega fedt, fordi sådan, jeg elsker, man havde tanken om, der skal huske det til at ske noget. Mega fedt. Det er hækken fra helvede. Jeg synes, det var rigtig fedt. Lyset kunne styres, det var rigtig sejt. Og flammekasteren synes jeg var sygt god. Jeg synes også, det var sjovt. Jeg synes faktisk, det var meget farligt. Jeg synes, det er ret sjovt. Jeg synes, det er nogle fede ting, vi laver. Og så kan jeg godt lide DJ'sene, der står og danser med. For nu er det Halloween, så nu spørger vi. Vi synes, det er rigtig sjovt. Det der med motorsaven, det var ret sejt. Og vi synes, en blind mand var rigtig sjov. Det er meget vildt. Jeg tror, at I har øvet sig rigtig meget på det, fordi det må være svært. I er gode, ikke også? Lidt uhyggeligt. Jeg synes, dem, der var oppe, hende, der var højt op, det synes jeg var lidt farligt. Synes du ikke det? Jo, det må nok gøre en på hovedet. Cirkusartisterne er fantastiske. Vi glæder os til, at Piggene Hulda synger lidt mere. Ikke? Det er sjovt. Ja, det synes jeg synes virkelig, de synger godt. Jeg synes, det er rigtig godt. Man går rundt og hygger sig sammen med sine venner. Uh, der er meget, der er godt, ikke? Ja. Ja. Jeg synes, det er bare, da de der skeletter, de begynder at tage de der... De tager folkene. Ja. Ja, de er også simpelthen farlige at se på, ikke? Det er bare fedt. Så det, vi kan i hvert fald anbefale det. Monster til Halloween.